Gigant er den største udstilling af kunstneren Svend Vig Hansen nogensinde. Der er mere end 300 værker fordelt på 3 museer. Brundlund Slot, Hart og Carl Hagen Petersen Museet har sammen skabt denne her udstilling. Det vil sige, at vi hver især lægger et tema ind, og i øvrigt tager de værker, der passer til vores rum. Men Brundlund Slot nede i Sønderjylland, de har jo grafik og udendørs skulpturer. Og på Carl Hagen Petersen Museet lige ved siden af os, 100 meter fra os, der viser de portrætterne i høj grad, tegningerne. Og så er der vores udstilling, som fokuserer stort set ene og alene på de monumentale malerier. Det er en fornøjelse at lave Svend Vig Hansen. Han var sådan både en Alf og jo en stor, mægtig mand, en fantastisk kunstner, med humor og selvironi og alligevel med en enorm selvfølelse, altså større end livet selv. Og hans værker, når man kommer ind og ser dem nu, sådan er de også. De er større end livet, og alligevel så handler de helt grundlæggende om livet. Altså om egentlig det ganske dagligdags omsat til kæmpe familie. Han er glemt i en eller anden grad i dansk kunst. En af de absolut væsentligste fra sidste århundrede. Det, der gør ham til en gigant, det er jo fornemmelsen af, at mennesket Vig Hansen og kunsten, skabt af kunstneren Vig Hansen, er sammenfaldende. Du kan ikke lade være med, når du ser de her gigantmalerier, og denne her både fortvivlede og håbefulde vision om mennesket, at forbinde den med mennesket Vig Hansen. Altså han var også en enormt empatisk, social mand, der havde en drøm om, at kunsten kunne frigøre mennesket. Det enkelte menneske, og at han selv havde en forpligtelse til at give noget, levere noget. Og det er jo sådan helt messiansk næsten, ikke? Og noget, vi næsten ikke er vant til med kunstnere, at de ligesom vil påtage sig i dag. Vores egen moder jord, jordmoren, hende må man jo tage frem, fordi hun simpelthen er sådan et af signaturværkerne på Hart. For hun er jo, altså selv når du kigger på hende i dag, er hun jo opskøn, voldsom på en eller anden måde. Stadigvæk sådan, at man sagtens forstår kraften i provokationen. Og så på den anden side er hun jo, henviser hun til noget, både altså helt urhistorisk om denne her moder jord, som føder alt. Og er også underlig tvekønnet, ansigtet og kroppen, kvindekroppen og det lidt mandige ansigt. Hun er svær helt at forstå. Hun er netop en kraft. Et af de værker, jeg selv sådan egentlig ser for første gang, i hvert fald ophængt, sådan, det er Mennesket, det ensomme dyr. Som jo netop er, nu talte jeg lidt om det dagligdags før, men som netop er mennesket som sådan en gigantisk yeti, uden ansigt, altså ikke personificeret, som står i alle de mærkelige stillinger, som udtrykker sindstilstande, som vi hver især kunne tænkes at befinde os i løbet af vores liv. Så det bliver sådan en mægtig tegneserie i gigantformat, de er jo 3 meter høje, de her billeder, af vores liv, udtrykt gennem vores krop. Jeg tror, at han i en eller anden grad, som mange kunstnere før ham jo har gjort, og som vel i høj grad er kunstens rolle, er at sætte et spejl op foran os. Ikke nødvendigvis et spejl, der spejler virkeligheden derude, men et spejl, der spejler dig, og hvor du kan se dig selv afbildet i en eller anden grad. Om du så kan genkende dig selv,
Det er spørgsmålet op til den enkelte. Men det er nok det, han har villet gøre. Både på at skabe håb, men også for gennem spejlet, at ved at du ser dig selv, får du også noget. Du får en forstand, en forståelse, en erfaring, og en forståelse af de erfaringer, du drager i livet. I tegningerne finder du det der koncentrat af, hvad det hele drejer sig om. Altså du kan godt forstå vejen af hvilken. Han er jo næsten, altså det er så sjældent, at han laver noget, der ligner nogen, som personificerer noget. Men det er mennesket i alle slags situationer. Han har selvfølgelig brugt sig selv, sikkert også mange andre, men uden at du på den måde genkender den, men du genkender dig selv hver gang i det. Og så er han jo super ekspressiv, altså han favoritter tingene, han laver om på det, han gør det uhyggeligt, og han gør det morsomt. Altså, der er en bunden humor i rædselen. På det punkt ligner han lidt Edvard Munch, som jo også i al sin weltschmerz har en vældig humor. Det er et enestående værk. Stort, visionært, bevægende, depressivt, dystert, utroligt smukt og fantastisk grimt. Det er alt det, man ligesom forventer af ekspressivt, figurativt maleri.